Hej med jer alle sammen. I dag skal jeg snakke om Frostblock. Frostblock, det er den her server, som jeg spiller rigtig meget på og synes er pisse hyggelig. Men desværre er serveren løbet ind i det problem, at vi har to nye server på vej. Den ene hedder Magic Wars, og den anden kan jeg ikke lige helt huske. Men det skal nok blive godt. Vi er bare lige løbet ind i det problem, at Frostblock ikke har råd til at have 3 server til at køre samtidig. Fordi, som sagt, owneren har, eller jeg har ikke sagt det endnu, undskyld. Owneren har ikke helt råd til at skyde lige så mange penge i det. Da vi startede Frostblock havde vi en sponsor, som var så venlig at give os 1400 kroner til at starte det hele op med. Men den lille sum er desværre løbet ud. Så jeg vil høre, om der var nogle flinke mennesker ude på YouTube, der vil være så venlige at sponsorere en smule. Det er lige meget, hvor meget I sponsorerer. Bare I har lyst, så er det fint. Om vi så sponsorerer 1 eller 2000 kroner, jeg er fuldstændig ligeglad. I er selvfølgelig en hjælp, uanset hvad jeg gør. Og ellers så vil jeg håbe, at I kommer ind på serveren og joiner os. Der er pisse hyggeligt, og der er en god stemning, og vi skal nok sørge for, at I har det godt. Så som vi siger på Frostblock, vi klarer serveren, I klarer hyggen. Og så må vi se, hvordan det går derfra. Ellers så har jeg kun tilbage at sige tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide videoen, og vi ses. Hej hej.